Det vigtigste, det er bare, altså jeg tror bare, det er at springe ud i det, uden at tænke for meget på, at man savner dem derhjemme og sådan, men bare sådan ligesom springe ud i det og nyde det. Fordi det går hurtigt, og det er fedt, når man først er i det, og så kan man godt komme til at savne dem lidt, men det skal man bare lade være at tænke for meget over, fordi de er der stadig derhjemme, men ja, det går hurtigt, så nyd det. Jamen det absolut fedeste, det er nok, at man får lynhurtige venner. Ja. Sådan, altså, og så kender du dem. Altså på et halvt år, så kender du dem lige så godt som dem, man kender på 5 år derhjemme. Altså det kom lige sådan lidt som en chok, men altså man er jo ikke alene. Det er jo ikke sådan, at jeg flytter til Aarhus i en etværelseslejlighed. Man er jo sammen med 150 andre. Og så på den måde er det ikke flytte hjemmefra, vil jeg sige. Det var at flytte andet sted hen, hvor man ligesom hygger sig med nogle andre. Det betyder, at jeg bliver, undervist på det behov, jeg ligesom har brug for, og ligesom lære noget sådan, hvor jeg ligesom er på bølgelængde med, og ikke skal, måske føle mig dum, eller føle mig overklog, eller sådan noget. Det kører bare. Det har betydet for mig, at jeg har lært meget, og har lært meget både af mig selv, men også af lærerne, selvfølgelig. Og gør, at jeg er blevet klogere. Når man siger, at man tager hjem, så er det altså ikke hjemme i Aalborg, så er det op til horerne i hvert fald. Det er i hvert fald blevet mit hjem nu. Altså jeg har jo sovet langt størstedelen af det her år heroppe, så det må jo være mit hjem nu, tænker jeg. Altså hvis det her, jeg tilbringer det meste af min tid, så må det være mit hjem.